Det hele startede med Big Bang for 13,7 milliarder år siden. De fleste mennesker tror, at fænomenet Big Bang var en stor eksplosion, men hvordan kan det lade sig gøre, når der ikke er noget centerpunkt i ingenting? Big Bang var mere som en ballon, der blev pustet op. Hvis man klistrer prikker på ballonen, som skal illustrere planeter og stjerner, vil de, når ballonen bliver pustet op, flytte sig længere væk fra hinanden. Så alle punkter tager afstand til hinanden, i modsætning til eksplosionen, hvor alle punkterne fjerner sig fra et centrum. Til at begynde med bestod jordens atmosfære af lettere luftarter som brint, helium og vanddamp. Næsten var det, at de tunge materialer, der begyndte at samle sig i midten. Disse processer, som foregik den første halve milliard års tid efter jordens dannelse, er grunden til, at jordens kerne primært er metaller som jern og nikkel. Man kan måle, at jorden, som vi kender den i dag, er 4,567 millioner år gammel. Man har fundet meteoren Allende i Mexico, der fortæller om den øvre grænse, som var solsystemets dannelse for 4,567 millioner år siden. Vores jord er delt op i land og vand. Overfladen under vandet omfatter bjergkæder, herunder et verdensomspændende system med oceanrygge, undersøiske vulkaner, oceangrave, kløfter og dybhavssletter. Omkring 70,8% af overfladen er dækket af vand. Omkring 97,5% af vandet er saltvand, og de resterende 2,5% er ferskvand. Hovedmængden af ferskvandet findes på nuværende tidspunkt i form af is. Omkring 3,5% af oceanernes samlede masse består af salt. Størstedelen af dette salt er blevet frigivet ved vulkansk aktivitet eller trukket ud af kolde magmatiske klipper. Selvom 70% af jordens overflade er dækket af vand, er vand faktisk et yderst sjældent stof på jorden, da det kun udgør 0,05% af klodens samlede masse. Vandet har en afgørende rolle for livets opstående udvikling. Uden vand ville jorden efter alt at dømme være en død planet. De 29,2%, som ikke er dækket af vand, består af bjerge, ørkener, sletter og andre landskabsformer. Bjerge er for eksempel skabt af forskellige processer. Den første proces er, når tektoniske plader kolliderer. Den anden proces er, når der er vulkanudbrud, og der bliver skabt landskaber på grund af smeltet materiale visse steder. Subduktionszoner er et område, hvor to af jordskorpens plader støder mod hinanden, og den tungeste presser sig selv ned under den anden. Derved sker der en delvis opsmeltning af den neddykkede plade, og det nydannede magma har en mere sejtflydende konsistens. Dette medfører, at den opstigende magma vil danne en mere eksplosiv vulkan på jordens overflade. Det kalder man også for en destruktiv pladegrænse. Disse fænomener ses mest i Sydamerika. Ved konstruktive pladegrænser driver pladerne fra hinanden. Det typiske kendetegn er mange vulkaner og en masse jordskælv. Disse forekommer tit på Island. Hotspots er der, hvor der kommer lava eller magma op igennem huller i havbunden og skaber et stykke land. Man kan sammenligne det med en latter, der bliver holdt under et stykke papir. Geologer har identificeret mellem 40 og 50 hotspots rundt i verden, med Hawaii, Galapagos og Island som de mest aktive for tiden. Atmosfæren. En anden speciel ting ved vores jord er vores atmosfære. Den holder vores jord varm, så os mennesker kan holde ud at være her. Atmosfæren er opbygget af 78% nitrogen, 21% oxygen, 0,9% argon og 0,035% CO2 og en varieret mængde vanddamp. Atmosfæren er delt op i 5 lag. Troposfæren 0-15 km højde. Nederst har vi troposfæren, og det er her alt vejr foregår. Ved polerne ligger den 8 km over jordens overflade, mens den ved ækvator ligger 15 km over jordens overflade. Troposfæren kan kendetegnes ved, at temperaturen falder med højden, altså det bliver koldere jo højere man kommer op. Over troposfæren har vi stratosfæren, som strækker sig fra 10 km højde til 50 km højde. Det er i dette lag, at vi finder ozonlaget. Kendetegnet ved stratosfæren er, at der er høje vindhastigheder og nogenlunde konstant temperatur indtil 30 km højde. Her begynder ozonlaget at aftage, så temperaturen vil stige, i det ozonlaget filtrerer strålingen fra. Temperaturen vil stige til omkring frysepunktet. Det næste lag kaldes mesosfæren og strækker sig fra 50 km til 80 km i højden. Her begynder temperaturen igen at falde i takt med højden.
Termosfæren kaldes også for varmesfæren. Termosfæren strækker sig fra 500 km til 800 km i højden, hvor det bliver afløst af eksosfæren. Her stiger temperaturen igen, fordi der frigøres energi ved spaltning af ilt, altså O2 og kvælstof, og der derved sker en opvarmning. I dagtimerne kan temperaturen nå helt op på 800 grader. Sidst men ikke mindst har vi eksosfæren, som stort set kun består af helium og brint, der er de letteste grundstoffer. På grund af den lange afstand fra jorden er tyngdekraften i eksosfæren så reduceret, at partikler vil bevæge sig opad og forsvinde ud i universet. Eksosfæren er flere tusind kilometer tyk, og overgangen til verdensrummet er diffus. Jorden får sin varme via stråling, der skelnes mellem kortbølget og langbølget stråling. Den kortbølgede stråling bliver udsendt af legemer med meget høj temperatur, som f.eks. solen. Den kortbølgede stråling finder kun sted i dagstimerne, når der er sollys. Af de 100% kortbølgede stråling, der kommer fra solen, bliver ca. 9% af den kortbølgede indstråling reflekteret, når den rammer partikler i atmosfæren, og ca. 20% bliver reflekteret, når de rammer skyerne. Af den del af den kortbølgede stråling, der rammer jordens overflade, bliver ca. 5% reflekteret af jordoverfladen, og der sker derved en kortbølget udstråling, som illustreret på figuren. Det er kun omkring 47% af den kortbølgede solindstråling, der absorberes af jordens overflade, så jorden derved får tilført energi. Derimod bliver den langbølgede stråling udsendt af legemer med lavere temperatur, som f.eks. jorden eller atmosfæren. Langbølget stråling, også kaldt varmestråling, finder sted hele døgnet. Varmen kommer fra jordens indre. Jordens gennemsnitlige overfladetemperatur er kun 15 grader, og derfor udsender jorden sin stråling i langbølgestråling eller varmestråling. I alt sender jorden langbølget udstråling svarende til 119% af den samlede kortbølgede solindstråling ved atmosfærens ydre grænser. Men når den langbølgede udstråling kommer til atmosfæren, bliver det meste absorberet af drivhusgasser. Atmosfærens indhold af vanddamp, CO2 og en række andre gasser har en formidabel evne til at absorbere langbølget stråling og derefter sende det tilbage mod jorden. Afhængig af atmosfærens sammensætning bliver størstedelen af den energi, som atmosfæren modtager fra jorden, sendt tilbage igen. Dette fænomen kaldes modstråling eller drivhuseffekten og er et naturligt fænomen. På grund af dette fænomen bliver 105% sendt tilbage til overfladen som langbølget stråling. Dette betyder, at energien cirkulerer mellem jordoverfladen og atmosfæren og ikke kan slippe ud. Man har regnet på, at jordens gennemsnitsvarme uden drivhuseffekten vil være omkring minus 18 grader i stedet for de plus 15 grader, som vi kender i dag. Drivhuseffekten holder altså jorden varm, så vi kan holde ud og leve på den. Man taler yderligere om to fænomener, når man snakker om stråling, og det er indstråling og udstråling. Indstråling er altså den stråling, som kommer mod jordens overflade, mens udstråling er den stråling, som bliver reflekteret og går væk fra jorden. Hvor meget af strålingen, der bliver reflekteret, afhænger af overfladens albedo. Lyse overflader som nyfalden sne har en høj albedo og reflekterer derfor meget stråling. Af samme grund smelter nyfalden sne ikke nødvendigvis, hvis der er solskinsvejr. Mørke overflader har derimod en lav albedo og absorberer derfor meget af strålingen fra solen, f.eks. sorte bukser. Energien herfra bruges så til opvarmning. Cirka 19% af solindstrålingen bliver absorberet af partikler og vanddamp i atmosfæren, og energien bliver således forbrugt til opvarmning og fordampning i atmosfæren.